Velkommen alle sammen her til endnu en vlog i julekalenderen. I dag der skal vi noget, som jeg aldrig... Hvad sker der lige for mit hår? What? Vi skal prøve noget... Okay, det hjælper ikke. Vi skal prøve noget, som jeg aldrig nogensinde har prøvet før, men som I derude med garanti spiller en hel masse af. Fordi jeg skal nemlig spille paddle for første gang i mit liv. Og det skal jeg med det helt dyre squat. JK, Matt, Møns, Opinji, Klaas og mig, tror jeg. Jeg håber ikke, jeg glemmer nogen. De har besluttet sig for at holde sådan en hyggedag. Jeg har lige meldt mig til her på sidste dagen, fordi at jeg lige pludselig fandt tid til det alligevel. Men det er altså sådan, at vi skal ud og spille paddle først, og så skal vi på restaurant bagefter og spise noget god mad. Og så ved jeg ikke, om der skal ske noget bagefter. Det er onsdag, så det er ikke, fordi det er sådan en opvarmning til byen eller et eller andet. Men pisse fed idé. Og jeg gider ikke at snage i folks privatliv, når vi skal på restaurant og sådan noget. Så det bliver ikke sådan en vlog fra hele dagen. Det bliver egentlig kun, hvordan jeg lige kommer derhen og sådan noget. Og så får I selvfølgelig lov til at se lidt paddle gameplay fra en, der aldrig har prøvet at spille det før. Og jeg har faktisk en lille smule på spil i dag, fordi det skal ikke være nogen hemmelighed. Og det ved de andre også godt, at jeg ikke har sådan vildt mange penge. Og derfor sådan en restauranttur og paddle, som også er dyrt, det kan godt snage lidt i økonomien. Derfor har Matt tilbudt, at jeg kan spille en mod en mod ham i slutningen af dagen. Altså når jeg lige har fået lov til at prøve det lidt. Og hvis jeg slår ham, så får jeg lov til at få alt betalt af ham, hvilket er sindssygt. Så jeg ved ikke, om jeg er et naturtalent til paddle. Det vil jeg ikke gætte på. Jeg har altid været god til sådan nogle batspil, som bordtennis, badminton og sådan noget. Men da jeg var knæskadet, da jeg lige var færdig med at være knæskadet for hvad, cirka 10-11 måneder siden, der fik jeg jo desværre også at vide, at jeg nok burde holde mig væk fra paddle, badminton og bordtennis i et godt stykke tid. Og hvad et godt stykke tid er, det ved jeg ikke, men jeg bliver nødt til at prøve det, fordi at paddle er så populært, at jeg vil ikke kunne leve med, hvis jeg aldrig fik lov til at prøve det. Så lad os lige alle sammen krydse fingre for, at jeg ikke kommer til skade. Hvis jeg gør, så står det højst sandsynligt i titlen, ellers så kommer I slet ikke til at se den her video. Og jeg har prøvet at tage alle de mentale tricks i brug, fordi at jeg har nemlig valgt at tage en Arsenal trøje på i dag, nu når jeg skal spille mod Matt, sådan at han måske af medlidenhed vil give mig sejren og derfor betale for mine ting. Men på den anden side, så vil det heller ikke føles helt rigtigt. Så jeg håber bare, at jeg lige lynhurtigt bliver god til det. Det er sådan, at vi har en dobbeltbane, hvor der selvfølgelig er fire, der kan spille samtidig, og så har vi en singlebane, hvor der er to. Så det er lidt nederen, at der er sådan en, der skal sidde ude hver gang alene. Det er sådan lidt nederen. Men det næste, I kommer til at se, det er, at jeg bliver forhåbentlig hentet. Nu er jeg ikke helt sikker. Christian, som I tidligere har set i julekalenderen, han er endnu en gang kommet mig til undsætning. Håber jeg. Men han troller sådan lidt, så han har lige skrevet, ej, jeg kan ikke alligevel og sådan noget. Og jamen, så er det jo bare ærgerligt, så kan jeg ikke komme afsted. Jeg forventer, han er udenfor lige om lidt. Så er vi sgu blevet hentet. Klaas Hansen. Kom on. Så er vi altså i det odenseanske. Er det ikke det, det hedder? Jo. Det gør det. Og Krille, jeg nåede ikke lige at filme Krille, fordi at han næsten trollede mig. Han kom lige i sidste sekund, så jeg måtte løbe hen til toget. Mere eller mindre. Så Klaas, tror du på, at jeg kan slå Matt i paddle i dag? Nej. Hvorfor ikke? Jeg har ikke stor tiltro til din paddelevne. Har du spillet mod Matt? Ja, et par gange. Altså, jeg er jo bedre end Matt til alt. Det ville da være vildt, hvis vi har fundet den ene ting i verden, han er bedre til. Det tror jeg, vi har. Det tror jeg. Også hvis jeg spiller lige så lang tid, som han har spillet. Nej. Nej. Godt. Okay. Så planen er, at vi bare filmer lidt paddle. Måske filmer vi lige, når vi siger hej til de andre. Og så, så siger vi sgu, det var det. Hej Matt. Matt. Hvad? Jeg har fortalt vloggen om vores kamp. Har du set mit mix-up her? Dit mix-up? Det kan white black. Black lives matter. Kom. Okay, hvad er det for noget at sige? Hvad? Hvordan tror du vores... Okay, hvad skal jeg så sige? Black lives matter. Stop med det. Det styrer du selv jo. Hvad tænker du om vores kamp? Hvad tænker du om kampen? Men også? Ja. Det skal nok blive meget spændende kamp. Der skal nok være lidt pres på, men... det var også mod Fredberg, det ved du godt, hvordan det gik. Skal du nævne det hver gang, jeg filmer dig? Det er hver gang. Hej Pidgey. Tredje video med dig. På kanalen. Du er 10 år. Ah, det her det er nummer 12, tror jeg. Du er faktisk den, der har fået tredje og fjerde flest visninger. I hvert fald de videoer, du har været med i. Ja, min solo-video, hvor det kun er mig, og ikke Jodko og sådan noget. Nej, altså. Fortnite og Pro Clubs. Ja, det var jeg også med i. Ja, come on. Mad-videoen til gengæld. Ham som solo. Hvad er den klasse? Ikke særlig godt. Har du lagt noget ud i dag? Jeg mener den første vi lavede, den 2. december, den har ikke klaret sig godt. Måske den i aften kommer til at klare sig bedre. Hvad har du at sige til din præstation i quizzen i går? Som altid så er jeg en humørspiller. Så har vi simpelthen Krause og Opinji. Hold da op, det var et dårligt skud mod JK og Matt. Det er... Var det dig der lige... Nej, det var det. Kom. Lad os se Krause og JK, eller Opinji. Nej, jo. Øj, det er flot.
det er godt, det er god paddle gameplay. Og hvis vi så går igennem det mørke lokale, så er vi altså over ved single banen. Her der har vi altså den dårligste spiller i lokalet. Klaas mod Mørns. The Bosnian Beast. Jeg fik lige point. Ja. Du skal ikke lyde så overrasket, når jeg optager. Jeg har lige fortalt, du er den bedste. The Bosnian Beast. Det er mig. Hvorfor er banen så smal? Det lød som om Klaas fik point. Der står 40-40, det er altså den afgørende. 45, nå okay. Ikke så afgørende så. Der bliver der bare spillet pal med kutterne. Nå, så fik vi lige spillet min første singlekamp nogensinde mod JK, var modstanderen. Det var hårde tider. Vil du sige det? Du vandt 6-4. Det gjorde jeg sgu ikke. Nå okay, jeg tænkte bare på kameraet. Jeg tabte, men det betyder heller ikke noget. Hvis jeg kun har et win i mig i dag, så ved vi godt alle sammen, hvem det bliver imod. Jeg tror ikke, jeg kan slå Pindy, men Matt, der drømmer vi igen. Jeg vil gerne have betalt min mad af ham. Ja, det forstår jeg godt. Det vil jeg også gerne. Hvordan går det her, Krause, på dobbeltbanen? Krause har lige kukket os alle sammen. Altså, en mod fire eller hvad? Ja, præcis. Ja. Rygterne går jo på, at Klaas er god. Det føles i hvert fald. Men jeg må indrømme, jeg legede lidt med ham i opvarmning, og jeg synes faktisk, han var lidt piv. Han er også overrated. Ja, ikke? Altså, prøv at se alle de sponsorer der. Altså, han tror virkelig, han er noget. Ja. Han spiller 3. division til jer derude i chatten, der skulle være interesseret. Tror vi egentlig, at... Okay, hvad tror vi? At Klaas han har 4 sponsorer på trøjen, at Mørns tømmer tallerkener på flammen. Den er faktisk... Den tror jeg bliver tæt. Ja, det tror jeg også. Det kommer an på, hvor store tallerkener han laver, ikke Mørns? Han går all in. Ja. Jeg tror, han skuffede det som sidst, Mørns. Okay. Skuffede han sidst? Ja, han var en fraud. Han var sådan nede på 2 eller 3. Det er jo helt skidt. Wow. Nå, bad news boys. Vi tabte. Hvad? Vi? Hvad mener du? Nej, mig. Bare mig mod Matt. Nå. Ja, du har også tabt en masse. Ja, det har jeg. Du er den eneste, der har tabt 6-0 i dag. Men du havde også tabt 6-0, hvis du mod Klaas. Nej, jeg tabte kun 6-1 til Matt. Ja, jeg taber 6-2 til Matt. Nej, umuligt. Jo, ja. Umuligt. Det eneste, jeg taber der, var du bare en bedre spiller. Ikke længere? Ja. Der stod, at vi spillede. Det gjorde du ikke gerne engang. Touch AF cancelled. Hvad fanden betyder det? Så nu har vi en halv time tilbage, hvor vi kun har dobbeltbanen. Så må vi se, om Mørns får lov til at røre banen igen. Det gør jeg ikke. Han er åbenbart sat på bænken. Ja. Men ellers så var det okay sjovt. Det er positivt, at jeg ikke er kommet til skade nu. Så det tager vi med. Klaas han råber endnu. Den lille kejle-mis. Hvorfor? Det er, når der er point. Der er altså matchbold her, Opinji til Krause, Opinji. Klaas! Der er en spiller altså sit spil. Og så skal jeg altså sige, at vi spiller altså for Garden i dag. Bro, det er spil. Endnu! Brind! Og Kraus! JK ejer nettet. Åh, nej, det er blækspillet! Åh! Jeg blækstrækker sammen, Klaas. De går bare for sig. Det er fyr. Det. Altså. Det er sindssygt. Hvad har du at sige, JK, til sejren? Nemt. Krause, hvad siger du til nederlaget? Jeg stod bare og kiggede. Det lagde vi godt mærke til. Klaas, hvad siger du? Hårde tider. Ja. Opinji er altså også på vinderholdet. Får jeg et eller andet i hovedet nu? Nej. Hvad så, Vegas flok? Fucking er vi der. Og så er man så til dig. Kom nu, man. Er du klar? Ja, vi er fucking klar. Så vi er så klar. Velkommen til Vegas vlog. Episode 5 af julekalenderen. Eller har han lavet? Episode 5. Det er faktisk ikke. Nå. Jeg ved ikke, hvorfor han sagde, at jeg skulle filme. Nå, ja, vi skulle filme ham. Vi skulle filme begge. Let's go. Nej, det var godt nok. Hvad siger du til mig? Det var helt sindssygt. Var det tæt på? Okay, sindssygt. Sindssygt. Gør han det? No way. Okay, syg nok. Det fik vi lige på kamera, begge. Det er godt, det der. Over, hvordan han ikke får den over nettet. Det synes jeg nok er vildt. Det er mega sejt. Ja, så den var ude. Vanvittigt senere. Og der synes jeg altså... Okay, vanvittigt senere. Ja, selvfølgelig. Shit, begge se, jeg får et chok, når de ser det her.
Hej, bro. Vi zoomer ind, vi zoomer ind herbage. Okay. Ja, hallo, hallo. Nej, PNG. Oh my god. Det var pinligt. Det var pinligt, hvad lavede jeg? Pinlige scener. Det handler om at holde sig varm. Jeg filmede mere på Matt, der danser, end på begge der. Der spiller paddle. Hvad? OPNG. Okay. Okay, begge. Og det var altså alt for min første oplevelse med paddle. Det var en god oplevelse, jeg synes det var sjovt. Det skal jeg helt sikkert prøve igen. Og så havde vi også en fin tur på flammen, hvor I selvfølgelig ikke har set noget fra. Men vi sad derinde i 4 timer og bare snakkede og catchede op. Og grunden til at jeg ikke nåede at lave en intro i går, det er by the way, det er torsdag i dag. Det var altså fordi jeg kom hjem, og så lille Isabella, hun er blevet syg. Så det vil også sige, at det julekalenderafsnit, jeg har teaset lidt for med en quiz med mig, Isabella, det må lige udskydes i hvert fald indtil, at hun er frisk. Men tak fordi I ser med i den her video. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I ellers godt kunne tænke jer at se i resten af julekalenderen, nu hvor Isabella hun lige er ude af gamet lige lidt endnu. Men husk også at smide et like, subscribe til kanalen, så ses vi ellers bare næste video.